Reaktion dernede fra en af OB's spillere, en af dem, der er blevet taget ud, nemlig Kasper Risgaard. Ja, Kasper Risgaard, 0-0 ender det her med. Hvad er det for en følelse, man står med lige nu? Ja, det er lidt en skidt følelse. Det var meget nervøst derinde. Vestjylland ville ikke ret meget. De stod rigtig langt tilbage på banen, især. Nej. Og det her, det må altså betyde, at der er faldet mål. Det er der ingen som helst tvivl om. Prøv lige at se nogle scener, der udspiller sig spillerne. Ken Nielsen og kompagni forstår ikke en dyt af det her. Vi har ikke fået bekræftet endnu skib. Det er FC København åbenbart har scoret til 3-2, selvom de har været en mand i undertal. Og selvom hjemmeholdet altså har misbrugt straffespark, hedder det selvfølgelig, så er de altså åbenbart på vej mod mesterskab. Det er Christian Bolaños, der har scoret for FC København, og det er vel at mærke i tillægstiden over på MCR Arena. Ken Nielsen, det er godt tur, at han nu bliver årets træner i Danmark, selvom der selvfølgelig mangler mange måneder. Er 2014 OB er dansk mester. Hvis ellers der bliver fløjt af over i Herning inden så længe, det skal vi selvfølgelig også have en melding om. Lad os komme tur over til Rasmus Lund og høre, hvad der egentlig er sket over Rasmus. Ja, men vi har altså lige fået målet, som vi jo nok